Hej og velkommen til. I dag der sidder vi herinde på GGPP Kreativ, og hvem har vi med i dag? Og jeg optager, og jeg har mouse i systemet. Det var ikke meningen, det der. Det skulle jeg i stedet for at gøre sådan her. Nej, vi viser rundt. Ja. Altså når I skriver PH Johan, kommer I hertil, så er der barrier blocks heroppe. Herinde til højre kan I se Starfroom, der er ikke så mange. William, han er A-vagt, der er ikke noget A, B, C. Og så har vi Kasper, han er YT, mod og vagt, og jeg er Ayers, og så YT. Ja, I kan lige se mit plotter hurtigt. Jeg viser bare videre her. Nej, jeg ikke giver mit. Så. Det er bare sådan en PP-arena, så kan man få her er der en mine. Mange af jer vil nok sige, at det her, det er OP Prison. Men, det vil jeg nu også sige. Men, ja. Og så, det er sådan det, og så her kommer der snart celler til jer, der gider at komme ind og spille, forhåbentlig. Og der kommer godt være alt muligt rundt omkring. Og så til PACCEPT. Godt, man kan nakke mig. Og han er min hvem er den nørd? Plot med den nye mejsepille. Han er irriterende. Så skal vi lige tage noget beef her. Og ja, her har vi vores kister. Og så hernede der har vi lidt narko, lidt weed. Ja, her har vi nogle ovne og en charming room og masser af dem civilister. Her har vi nogle IPG's, vi bare lige hurtigt lavede, da vi gik hen på mit plot. Og det der skal selvfølgelig deles, Kasper. Ja, i chesten. Godt. Og her kommer der snart, det ved vi ikke, hvad kommer nu. Celler? Nå, celler. Så ja, vi skal nok få lavet lidt mere. Nå, sådan. Og her har vi en. Kan I flytte med? Jeg kan ikke flytte med. Jeg viser Kaspers plot. Jeg kan jo godt lige vise Kaspers plot. Ej, det har vi vist et par gange, men der er ikke sådan sket noget nyt. Men en anden jeg gerne vil, det er en jeg også har fået YT selv på. Det er Hamhøjs plot. Hvem er det egentlig? Det er Pelle 2008. Er han inde nu? Nej. Så kommer. Det kører om 20 minutter. Det her han, jeg har kun for vagter og YT-celle. Sådan der. Min far han forstyrrer hele tiden, det er fandme irriterende. Det er sådan min celle, der godt være ikke, der er noget her, men der har en lille weed farm. Den er meget lille. Pis. Og her har vi nogle kontakt. Her er nogle celler, I kan købe. Det her er sådan, jeg er både vagt og og YT, så
Mm. Det er ikke der. Det er der, der står YT-admin. Jeg er YT-admin og vagt. Og så kan vi selvfølgelig gå over i vagtroom her. Så kan man ikke gøre sådan, så gør jeg bare sådan der. Meget nemmere. Og jeg kommer til at optage hver dag, sådan næsten der. Kommer bare ikke op hver dag, tror jeg. Nej, det kommer ikke. Men mere. en ting, jeg synes er mega smart, det er det her. Det er simpelthen så smart. Se, så dropper du lige den her i. Og så kan du gå ind. TPACCEPT. Er der nu? Hvor er du hen, Kasper? Over en eller anden plot, han sagde, jeg skulle komme derover. Fuck, hvor nej, egentlig. Ens plot, jeg skal række fra. Ja, han spørger, om vi skal Skype. Nice pille. Rækker. Hey, lige det, jeg skriver det. Hey, alle! Okay, så går alle bare amok. Skriv det til ham. Og jeg game, han er ejer af serveren. Sådan. Så vil jeg også det. Nice. Faktisk er nice nu. Det skal jeg lige screenshot af. Sådan. Hvilke plot er du på? Jeg flyver bare rundt lige nu. PHRT. DK. Wow. Det er seriøst et plot, der vil noget. Sådan. Og så kan man mine lidt her også. Det er seriøst et plot. Ej, det her det er fedt. Kasper TPA mig lige. Det er seriøst et plot, der vil noget. Gør det lige igen. Ja, det har jeg gjort. Skriv lige igen. Tak. Hvad? Nice. Skydebane. Så kan jeg se, hvor lort jeg er til skyde. Hvordan kunne jeg ikke ramme den der? Tak, Magnus. Sådan der. Okay, den er lukket. Tak. Nej, tak for hvad? Hvad skal man skyde efter hende? De der ting, der er der. For hjælp. Jeg skal prøve den sidste. Hun er på kur. Jeg Kasper, den sidste, den er søsten. Og det er ikke den sidste. Den umulige. Jeg kunne den umulige på første hug. Hvor er den henne? Den her. Nu skal vi få en rumflag på. Nå, men takker vi af på dit plot. Den skal da ikke slutte endnu. Okay, det skulle den faktisk. PH. Jeg er på dit plot. Ja, vi skal faktisk lige skrive noget. Men ja, vi ses. Tak fordi I så meget. Ses der vel i Kasper til beskrivelsen. Ja, husk med like. Hej. Skype.